Hvad er det, vi gør, Torgild? Vi åbner restauranten. Nej, det gør vi ikke. Vi kører til Barcelona lige nu, mand. Vi kan kræfte, hvad der ikke koger det, ikke? Det kan vi sgu da lære. Du har ikke givet 1,5 million for et hus uden tag. Hey, Torgild, jeg skal til Barcelona, okay? Ja, jeg bliver i hvert fald. Det håber jeg også, I gør. I får løn, hvis I bliver. Jeg skal have 28.500 om måneden, for det fik han lige nu, hun blev fyret. Ja, ja, det er ikke noget problem. Det finder vi ud af. Sådan, du stopper det her, du gør. Ja, kører vi eller hvad? Nej, vi bliver. Okay, fair nok. Så kan I se. Peter, han vil gerne. Hej, ven. Ja, hej. Du fik den. Hvad fanden laver I, mand? Du kan sgu ikke bare stå og skyde på naturen. Er du blevet sindssyg? Hvad var det her? Vi var der altså på siden. Ja, det vil jeg da skide på! Det går sgu da ikke, det her, mand. Kom, aflever. Kom. Der var et EM, mand. Hvad rager det mig? Vi må holde op med at gå rundt og skyde her. Det må vi altså. Det gør man ikke hernede. Hvad hvis færingen kom? Han finder os sgu da aldrig, medmindre I render rundt og skyder på alt, hvad der bevæger sig.